Da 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 da. Episode 1. Vil du være medlem af min klan? Hvor er jeg? Hvor bor min ejer? Ejer, hvor er du? Er det her, du bor? Niks, det her det er ikke min ejer. Den der hus, den er alt for stor. Altså, hvor er jeg? Og hvorfor taler jeg med mig selv? Tja, altså, jeg kan nogle gange være meget mærkelig, men det her, det er alt for meget. Hvorfor er der biler? Det er da ikke i min by. Det her, det er så skræmmende. Jeg tror, jeg er faret vild. Måske hvis jeg går den vej. Nej. Hvilken vej kom jeg fra? Så, fordi den her vej? Nej, det ved jeg ikke. Jeg kan ikke gå igennem mit hus, så det vil være for mærkeligt. Spinosaurus, hvorfor er du så stor? Du skal ikke angribe mig. Jeg vil ikke. Hvor rolig, lille Oviraptor. Jeg vil ikke skræmme dig. Jeg er bare kommet her, så jeg går bare lidt rundt. Sikker, vil du ikke spise mig? Du er altså en Spinosaurus mindst 2 gange så stor som mig. Jeg er sikker. Jeg vil ikke spise en Oviraptor. Er du faret vild? Det tror jeg. Nå. Jeg hedder forresten Freja. Jeg kan måske hjælpe dig med at finde din ejer, medmindre du vil med mig og min klan ude i skoven. Der er jo din klan. Hvad mener du? Så, det lyder lidt skræmmende, men også vildt sjovt. Så, jeg kan ikke bestemme mig for det. Så, jeg aner det ikke. Det lyder skræmmende. Altså. Men hvis jeg går med dig og din klan ude i skoven, vil jeg så nogensinde få lov til at se min ejer igen og alle mine venner, jeg havde. Som, altså, ja, men måske, men kan jeg få lov til at tænke over det? Ja, selvfølgelig kan du da det. Så jeg kan være her i morgen klokken 10 eller 11. Altså, hvis du kan finde tilbage hertil. Det tror jeg. Men sikker på, at du ikke lokker mig i fælde? Ja, jeg er helt sikker. Nå ja, og hvad hedder du? Jeg hedder Ovi, og jeg er en Oviraptor. Jeg taler nogle gange med mig selv, og det er ret mærkeligt. Nå, okay. Nå, men så ses vi jo herover i morgen klokken 10. Det er fint. Men hvilken vej er min by? Ja, altså, din by, det ligger den vej. Mange tak, Freja Spinosaurus. Nå, men så ses vi herover i morgen. Bare du ikke lukker mig i en fælde. Hej. Så ses vi i morgen.